Vi bliver ved bilerne, for en smed ved Brandstrup i Vejen Kommune er træt af, at bilisterne de glemmer færdselsloven og drøner forbi hans virksomhed i høj fart. Nu har smeden løst problemet med humor og med vid. Han har smedet et rådyr i stål, som står på spring ude i vejkanten. Og den står lige her og spejder efter bilister, der kører for stærkt. Folk kommer simpelthen for stærkt igennem vores lille by her. Det er jo et landdistriktområde, så de glemmer lidt, at der står et byskilt. Jørgen Holst er smed i den lille landsby Brandstrup. Her fik han pludselig en lys idé, da han stod og arbejdede på en profil af et rådyr, som en kunde havde bestilt hos ham. Det var faktisk en bestillingsopgave, og så tænkte vi lavede nogle stykker, og så skulle der også en ud til vejen. Mange bilister har for høj fart, når de kører gennem Brandstrup. Det vil Jørgen Holst gøre noget ved. Jeg har boet her altid hele mit liv her. Jeg er født her, og der har altid været snak om, at vi skulle gøre, så vi kunne få nogle vejbomber op eller noget, men det får vi ikke igennem herude på landet. Og så må man jo tage sagen i egen hånd. Ja, nu kan du se ham der. Han holder fin farten hele vejen igennem. Ja, mine forældre de bor jo her i det første hus, og de hygger sig derover, at folk bremser ned her. De kan høre det om aftenen, at nu tager folk lige farten af. Rådyret er mest effektivt i de mørke timer, når lyskejlen fra bilen pludselig rammer rådyret. Naboens kone var blandt de første bilister, der måtte op på bremsen. Jamen, da Jørgen han stillet det rådyr op derhen, så da hun kom kørende hjem fra arbejde af, så bremsede hun, og så tænkte hun, og så løb det af vej, så jeg kunne komme forbi, men så kunne hun godt se, at det lige var et eller andet galt. Rådyret har nu fået sit eget liv på Facebook. Mere end 10.000 Facebook-brugere har set det billede, Jørgen Holst har lagt ud på Facebook af sit nye påfund. Vi kan jo så se, at det har haft den effekt, at folk faktisk er begyndt at bremse ned for den. Og det er vi rigtig glade for her.